Vil du have sukkerne? Jeg er på samme måde som dig. Jeg sidder også nede i den varme bil. Nå, men undskyld, så tager jeg dig tæerne af. Eller sukkerne. Nå, sikkert dog. Allerede kropsligt, ikke? Er vi klar? Ja, tak. Jeg tager et klap. Allerede naturligt. Ja, det er så vigtigt. Velkommen til Spil for Galleriet, og det er program 12. 12. Og det er henlagt til værkstedet. Ja, i privaten jo. Og hvorfor er det det? Fordi at galleriet er under ombygning, eller restaurering. Ja. Og jeg burde her have en monolog klar. Det har jeg ikke. Det bliver til næste gang. Ja, men jeg vil godt sige, som en trailer for, at næste gang vil der være en, der siger jeg noget rigtig godt her i starten, for ligesom at, det har din reklamemand sagt, ikke? Yes. Ja. Min nabo er reklamemand, og han siger, at kvinder har kun Chanel-tasker for at skræmme livet af hinanden. Okay. Er det rigtigt? Og det er stærkt lige at smide den i hovedet på jorden. Den er, det er stærkt, det er den her. Altså, det må være ren condition. Altså, det er jo sådan noget... Altså, det er det, vi tror er rigtigt. Eller hvad føler du? Hvorfor har de sådan noget? Det er sørgeligt. Men hvorfor har de sådan noget? For at være gode nok, fordi at mange kvinder føler ikke, de er gode nok, jo. Mm. Så det er jo det der med, om så kan jeg kan blive accepteret, hvis jeg har den her taske. Så behøver jeg ikke at elske mig selv, og de behøver ikke at elske mig helt. Jeg skal lige sige, at det her, vores gæst i dag er Johan Ørting. Og jeg har aldrig mødt Johan før, men Anders, du kender Johan. Hvordan er hun? Johan er et godt menneske, det er det nærmeste, jeg kan sige. Ja, hvad har I oplevet? Vi har været i Afghanistan sammen, vi har set krigen. Vi har set krigens ansigt. Vi har kæmpet i krigen. Og du ved, folk er ikke døde. Nej, vi så nogen, der var levende. Men der var lidt en, der var blevet... Der var noget med noget. Ja, der var noget med noget. Ja. Der var nemlig noget med, der var bare ikke lige der, hvor vi var på nej, det her tidspunkt. Det er rigtigt. Det var nede i Helmand. Ja, vi var i Helmand. Jeg elsker ordet Helmand. What the hell? Altså, man. Helmand. Hvordan kan det... Finde, det kunne ikke engang finde det navn bedre i en roman. Nej. Helmand-provincen. Det var de gamle dage i Helmand-provincen. Ja, men Jorden og jeg har været der. Ja. Og rejst lidt rundt, faktisk. Ja, i nogle arme i morgen. Ja, ja og noget, også noget fly. Og helikopter. Der er meget, vi ikke kan sige. vi lægger et link op. Og vi har ligget i forskellige sådan, camps, altså sådan nogle lejre. Hvad var formålet dernede? Formålet var at tage ud og synge for drengene. Ja. På den måde, at Danmark havde på den tidspunkt et engagement i Afghanistan. Hvordan gik det i Afghanistan for danskerne? Det er en blandet landhandel. Ja, det gik jo ikke så godt. Det gik ikke så godt, nej. Men de gjorde, hvad de kunne, har indtryk af. Altså, de danske soldater, jeg mødte, var ikke derovre for at have de over for hjælp. Og det var rart at se. Men det var jo en umulig opgave at blive sat på, fordi det var hele dilemmaet med at gå ind og prøve at lave en civilisation et sted, der ikke udenbart har lyst til lige nu, er meget svært. Og man kan ikke presse ned i halsen på folk, jo. Det skal jo komme. Så er du heller til, at det var rigtigt det der med, at folk siger, at det var fordi Asger Jorn, nej undskyld, Anders Fogh skulle have et job i NATO, så hjalp han Bush med det der projekt? Det tror jeg er for simpelt. Ja. Jeg tror, det er sådan, at jeg tror generelt, folk egentlig gør de her ting for at gøre noget godt, men jeg tror, at nogle gange er det meget, meget svært at finde ud af, hvordan de kom frem til det. Jeg troede, det var en god idé ved den krig dengang. Det viser, det var det i hvert fald ikke. Hvad tænker du, Johan? Var det en god idé? Ja, jeg har det ligesom Anders. Det var jo det der med... Man må ikke synes det samme her. Jo, men det må man gerne. Nej, det har vi aftalt. Når vi er uenige med dig, så... Vi har jo ligesom set den er 4.000. Det samme. Undskyld. Jeg lige købte nye mikrofoner. Undskyld. Rundstykke. Johan var ved at sige. Ja, Johan, du var ved at sige. Det meningen var jo, at de skulle ned ligesom at hjælpe befolkningen. Ja. Altså danskerne, ikke? De skulle ned ligesom sådan at få lavet noget demokrati og noget uddannelse og alt sådan noget. Og det var det, der ikke lykkedes, jo. Og så blev de høvlet ned i Helmand. Ja. Ned i et pestpøl af had og krig. Ja. Og masser af våben. God fornøjelse med at lave fest på den måde. Mm. Det, som vi så gjorde, var at tage over til jul og synge for drengene. Det gjorde man i gamle dage. Og hvem sang? Det gjorde Jorden, og det gjorde Karen, og jeg gjorde det også. Sang skal du forstå metafysisk. Ja. Okay. Hvad skete der den aften? Jeg talte om sex. Ja, Johan talte om sex, fordi de stakkels soldater. Ja, der er jo mænd og kvinder langt væk derhjemmefra. Der var masser af bekymring, fordi deres kærester derhjemme, kan jeg huske. Ja, og kæresterne, de kunne nemlig ikke ringe til soldaterne. Det var kun soldaterne, der kunne ringe til kæresterne. Så det der med, at kæresterne, der kunne sidde derhjemme, eller familierne og savne. Var der meget utroskab derhjemme?
Nej, men det der ved var vi jo så ikke. Vi var jo i Helmand. Ja, vi var ude. Så vi så jo ikke det derhjemme. Nej, men der er jo selvfølgelig... Ja, hvis du nu for eksempel er i en krig... Er 4 uger på søen over Atlanten. Ja, så tænker du måske indimellem, kan jeg vidste, hvad Signe laver? Ja, der er noget med den der. Det er Christians kone. Okay, du er lidt jaloux anlagt måske. Nej, Christian er drabelig. Signe er du er meget jaloux. Men du har tiltrukket en jaloux. Du er meget besidderisk. Ja. Og du har tiltrukket en jaloux. Så er man også selv lidt jaloux. Ja, lige præcis. Så det er bare, fordi man ikke selv... Jeg er ikke jaloux. Jeg har ham, som ikke er jaloux. Det er min kone, til gengæld. Ja, okay. Men i virkeligheden, hvis hun går i terapi, og det fik forsvandt... Hun vil ikke i terapi. Nej, men hvis hun vil, ja, men altså, så vil du jeg vil gerne jaloux. Lære ikke at være jaloux. Hvordan skal jeg gøre det? Nå, så du skal først lige indrømme, at du er det. Ja, jeg har lige indrømme. Og du er jaloux. Men det er to lige okay. Et minut til at blive, så okay, jeg kan ikke vinde den diskussion. Okay. Altså, jeg kan lige så godt lægge lad os lige tage den. Du er ikke engang sur til at de lugter ikke? Nej, det er fuldstændig fint. Vi kunne tage den herop. Ja, jeg kunne. Nå, men hvordan bliver jeg kureret for tortur? Nej, hvad var det, jeg sagde? For jalousi. Jalousi, ja. Skinsyge, synes jeg også er smukt. Det er rigtig dejligt, du har skinsyge. Først og fremmest skal vi lige finde ud af, at jalousi består jo af rigtig mange følelser. Mm. Det er vrede, det er frygt, det er usikkerhed, det er angst, det er frustration, det er besidderiskhed, det er angsten for at miste. Angst for døden. Altså det er 20 år eller sådan noget, som man så til sammen har kaldt jalousi. Mm. Så derfor skal vi lige finde ud af, den følelse, du har i det øjeblik, at Signe gør et eller andet. Hvad kunne hun gøre for eksempel? Danse lidt længe med en til en fest? Nej, det er en... at for eksempel at jeg er nummer sidst i køen. Det er ikke en jalousi så meget til andre mænd, det er meget resten af verden. Ja. Altså, så det første så det ja, første er alt for damerne, det ligger øverst. Så er der 3 mennesker i min seng nu. Der er en hund, 2 børn. Og nogle gange er der også en svigermor og alle mulige andre. Altså jeg bliver sådan skubbet længere og længere ned. Ja. Og jeg tænker der er en mening med det. Der er en større idé med, at jeg skal være den eftergivende. Men heldigvis er min sexlyst også faldet her med årene, så jeg trænger mig ikke på så meget mere. Mm. Men det er bare sjovt at tænke, at det irriterer mig, at jeg ikke bestemmer mere i mit eget hus. Ja, det kan jeg virkelig godt forstå. Mm. Og hvis du tror, at det der med at være flinkeagtig og tænke, det giver ikke noget at lige stille sig bag ved køen og drømme om, at en eller anden dag, så får jeg simpelthen blowjob som appelsiner ned i min turban. Mm. Det kommer ikke til at ske. Men faktisk bruger vi et af dine tricks. Kunne du måske fortælle? Vi bruger et af dine tricks allerede nu. Okay, hvad kunne det være? Vi har læst et sted i et eller andet blad, at du havde anbefalet, at man skulle have et rum, man havde et bollested, og så et sovested. Er det rigtigt? Super godt, det råd. Det virker ikke. Gør det ikke? Okay, hvem har indrettet rummet? Vi skal lige høre dig om indretningen. Jeg skal lige høre om ideen, for det her kender jeg ikke. Hvad for en idé? Altså med at have et rum. Ja, det er en god ting. Det er en god idé, fordi... At man... sexrum-agtigt erotisk, vil jeg kalde det. Ja, men det vil sige, at man ikke har sex i soveværelset? Ja, i familiesoveværelset, ikke? Som det hurtigt bliver med flere børn inde i sengen og sådan noget. Ja, men faktisk, altså det der med at skabe et rum, er mere vigtigt, end man tror. Et godt gammeldags bollerum? Ja, sådan et rigtigt bollerum, sådan lidt fra kollektivtiden, altså hvor det men, kommer til at spørge på, hvad stil man har, ikke? Er det et rum, der kan have andre funktioner? Ikke rigtigt. Nej, okay, så det er ikke sådan, man kan have om dagen, at det er et køkken? Man kunne godt tage en lur. Okay, men det er et rum, allokeret elskov. Ja, noget med at... Min fætter havde et rum, hvor der kun var læst tegneserier. Det kunne være det rum. Og der var madrassen sådan oppe i væggene, og ligegyldigt hvor man faldt, så ramte man en madrasse. Men det har en social slagside, det her allerede der. Det kræver, at man har et bosted stort nok til at have. Ej, du kan hurtigt lægge puderne ud. Ja, og det kunne også være kælderen jo. Ja, der er noget dungeons over det. Altså lidt DD over den, ikke? Med kæder og blod på væggene. Nej, det gør du meget stærkt. Det er der jo nogen, der er til. Men du siger, det ikke virker? Nej, fordi hun kommer aldrig ind i det rum. Nej, så er det svært. Men så er det jo så, at du skal forføre hende ind i rummet. Det er der linket, tror jeg. Eller gør rummet lokkende. Hun har ikke tid, fordi hun skal på Instagram. Nej, det er kun fordi, du har stillet dig bag køen for at vente på alle de blowjobs, fordi du er så flink at vente. Du skal ikke vente. Mm. Det hedder simpelthen sådan her. Du siger simpelthen til hende, prøv at høre, jeg har lyst. Mm. Jeg dør, hvis ikke jeg får dig i dag. Mm. Nu har du 5 minutter til at lige gå ud og vaske den tiskone der, som ikke er blevet vasket siden klokken 6 i morges. Og så kommer jeg og henter dig. Og så skal vi ind i D&D-rummet, det er ikke Dungeons & Dragons-rummet. D&D. Ja. Og give den gas. Og hvis hun så siger, fordi det har jeg ikke tid til, eller det bliver ikke lige nu. Så er det fordi, at du alt for mange, hun alt for mange gange har kunnet smutte igennem den der. Fordi du har sagt, har du lyst, har du sagt, hvad siger du har stået sådan der lidt nervøs, sådan der lidt svedig, sådan lidt krumrykket, ikke? Med alle de afvisninger, der har været igennem tiden. Ja. Så har du stået sådan, hvad, sige ikke for noget. Altså, jeg tænkte bare,
hvad kunne du have lyst til? Ja. Altså eventuelt? Altså klokken bare, 4. Ja, vi kunne åbne en flaske vin, og vi kunne bare gå ind i sommeren og se, hvad der kunne ske. I nogle film, så er det op på køkkenbordet, og så gør de det bare. Men det er tit noget rigtigt. Det er sådan noget, så det hedder en quickie. Ja, det der ikke virker i det, jeg lige lavede, det var, at man spørger hende, om hun har lyst. Mm. Du skal jo stå inden for din lyst. Du skal ligesom sige, men Jorden, der jeg vel også, har lyst, og jeg dør, hvis ikke jeg får dig nu. Men Jorden, er der ikke en glidebane hen mod, hvor det så bliver, altså, hvor det bliver et overgreb? Ej, det tror jeg ikke, hvis man først har giftet sig frivilligt i Danmark. Men hvis hun siger, nu er det et tænkt eksempel her, Christian, jeg magter det ikke. Hvordan kommer man videre fra det? Så er det, at man ikke skal gå videre med den afvisning inden i sig og ryge ned i en sort hul. Så er det, at man ikke accepterer en afvisning. Okay. Så siger man for eksempel, hvad har du så lyst til, vi kunne være sammen om? Eller hvornår kan du så? Andet end sex? Ja, altså noget, der minder om noget der minder om noget erotisk, noget samhørighed. Vi skal først med nogle månesten på ryggen. Nej. Vi skal lige finde ud af, hvorfor du har sex overhovedet. Inden vi lige skal finde ud af, hvad det er, vi så kunne have lavet. Jeg vil så sige, at det har jo været en lang, god seksuel rejse. Altså, det er jo mange år, det har kørt. Men nu er det sådan ved at... Men det er jo tit også... Det har været godt før i gamle dage. Og det har ikke været noget kompliceret, fordi det har altid været fungeret fint. Og det har været en meget... meget lidt til fælles ellers. Ja, men der har været en stor dyrisk tiltrækning, som har afkastet en masse god energi omkring sig på andre områder af livet. Ja. Men så er det jo bare lige... Men kapitalismen har ødelagt det. Det er helt sikkert. Fordi man bliver grådig, man vil have mere og mere, arbejder mere og mere, og større udstillinger, mere ego, og ligesom, jo større ens ego, jo mindre bliver ens sexliv. Ej, jeg tror faktisk ikke, det er det. Jeg tror, i det her tilfælde, der er det der med, I har så glemt at spørge hinanden, for eksempel, hvorfor har du sex? Mm. Det kan være, at du svarer for at få en udløsning, og hun svarer måske for at connecte. Og så ligger I med to forskellige grunde. Er det Catherine Deneuve sagde i gamle dage, at mænd giver, sex, nej, giver kærlighed for at få sex, kvinderne giver sex for at få kærlighed? Ja, det er stereotypi. Det er meget stereotyp. Ikke? Men for eksempel skal vi finde ud af, hvem vi er seksuelt, hvad har vi lyst til. Og måske skal vi ryste den store sexpose nu og gøre noget andet. Fordi det, der ikke virker mere, det er, altså kvinder har jo egentlig lavet maskulin sex i tusinder af år. Vi har jo egentlig ligget på ryggen og lavet målrettet sex ind ud. Jeg tænker på Gud og flag. Hvad var der også noget flammer derinde over? Man skulle også tænke på 100. Man skulle tælle til 100, var det også? 100 noget med hvis du nåede til 100, så er det godt sex. Og den måde overlevede verdensbefolkningen. Ja, og det kan vi ikke længere nu, når vi er næsten lige i dag. Jo, ikke? Så nu er det jo den feminine tid. Det vil sige, hvordan er det blevet? Det er vandmands tidsalder, før var det fiskens tidsalder. Er det bare noget, der skifter sådan? Det er noget, der har skiftet, og vi har glædet os længe. Alle os kvinder har gået og ventet på vandmands tidsalder, og her kom den. Ja. Det er jo Ebbe og Flod, ikke? Det er jo også... Hvem er Ebbe? Ej, nu skal vi finde ud af, om... Hvem taler om Ebbe? Kunne det ikke være spændende at finde ud af, om du egentlig ved, hvad feminin seksualitet er? Eller kender vi kun maskulin? Jeg tror lige, jeg sætter mig over med. Men er du... Altså, hvad er for dig kvindeseksualitet? Ja, hvad er egentlig feminin seksualitet? Altså, det ikke. Men det, hvis vi skal starte med den mandlige... Ja. Det er jo meget resultat. Det er noget med nogle... Det er så godt, at vi lige starter med en mandlig, det er den, vi kender, ikke? Jo, præcis. Fra A til B, kunne vi kalde. Og er blevet oplært i også. Vi er totalt oplært i. Pornografi og så videre. 100%. Ja. Altså fra A til B. Jeg skal indrømme, jeg har svært, og det er jo også, fordi jeg er skadet, at den kvindelige pornografi har jeg udenbart svært ved at tænde på. Hvad er den kvindelige pornografi? Der sker ikke rigtig noget. Nej. Og det er meget proces, ikke? Ja, det er hvad tænker du med to læber, der ligger her? Nej. Hvad tænker du så? Det var så godt. Nej, det er altså at lave pornografi til kvinder. Ja. Det er mest pornografi, der bliver lavet til mænd. Nå, det er sådan noget fylde noget, hvor de tager helvedes tid, før de kommer. Lige præcis. Og nogle gange kommer de slet ikke. Nej. Nogle gange er det bare noget tantrisk. Ja. Og det er jo svært, når man er opdraget resultatøkonomi rent seksuelt. Ikke? Jo. Der skal mænd til at lære noget nu. Ja. Men vi har talt om en tantrasofa. Nå, hvordan ser sådan en ud? Det er en bænk. Vi har nogle venner, der har en, og de bor på en slags bænk, hvor den er, sådan, den er lidt, ligesom en lang stol, der går lidt opad, og så ligger manden sådan her, så sidder damen ovenpå, sådan her, ikke? Og så sidder de der i timevis, uden at røre sig, så kommer de.
Jamen, det er jo... Det... Altså, tantra er ikke sådan uden at røre. Ja, de rører, men det er ikke sådan noget... Men det er det egentlig, jeg kan sige, hvad maskulin det er ikke sådan noget, Ibrahim! Nej, det er det nemlig ikke. Og det er måske meget godt. Det er det nok. Fordi det, man kan sige, man får, hvis vi giver væk, det er jo, man får måske en orgasme, der varer en halv time eller en time. Men hvad var det der med en kvindelig seksualitet? Skal vi ikke lige komme tilbage? Ja, det er slow sex. Vi mister seere nu, hvis I ikke holder jer til emnet. Ej, jeg tror nok, så længe vi taler om... Hvad er den kvindelige seksualitet? Okay, vi tager lige først. Helt kort, nu siger jeg direkte ind i kameraet. Mm. Det maskuline inde i mig, den 50% af mig, der er maskulin, vil gerne nå et mål. Den vil gerne hen til B. Mm. Den tænker hele tiden på B. Mm. Når den er hen ved A, ligger den alligevel og tænker, at jeg skal hen mod B. Ja, der har jeg lyst til at være i nuet, fordi jeg er målrettet derhen. Mm. Den kvindelige seksualitet, nu kommer den, det er faktisk ikke fra A til B. Det vil ikke sådan være vandret. Den feminine seksualitet er lodret. Den vil op i ekstase. Mm. Det er egentlig at, kan man sige, at åbne. Altså blive åbnet. Modtage livet. Ikke så, måske ikke modtage og give, altså energi, der laver den der, vi er på samme vibration. Men det der med at være, at vi kan slappe fuldstændig af, og så kan vi blive åbne. Som en lille blomst, der før var lukket, så åbner vi op hver eneste lille blad. Og når vi er i den der, når vi har åbnet, og vi er afspændte, og vi holder pauser, fordi den feminine seksualitet, den holder pauser. Den skal lige have noget at drikke, og den skal lige ud at tisse, og den skal lige noget andet. Fordi når vi så starter ikke efter en pause, så er vi oppe på next level af ekstase. Det er nærmest meditation. Hvor den maskuline seksualitet, der må ligesom pikken må ikke komme ud, når den først er kommet ind. Ja, det er noget værst. Der er det altså sådan noget, der går sådan noget, nej, vi prøver lige at gøre sådan det og hende der. Ja. Og så er det. Panikken over ikke at nå et klimaks. Ja, det er det. Meget maskuline. Selv i vores alder. Nå ja, der er jo helt andre. Jeg ved ikke, jeg kender ikke dig godt nok til at... Vi taler aldrig om vores sexliv på den båd der. Jamen altså, det er også ikke? Fordi... Nej, det gjorde vi ikke. Det er Anders selv sko til. Ja, det synes jeg er meget talt til. Ja, han kan godt lide det men om sex. Men jeg synes han har også en havfru derhjemme. Ja, det har jeg også. Det gør det også på mange måder mere. Det er lidt lettere på den måde. Ja, der, ja men hvad også... er lettere? Han har en havfru. Ja, havfru, de har jo ikke nogen. Det er ligesom at have en sygeplejerske. Tænk at have en sygeplejerske som kone. Ja, nemlig. Alt er nemt. De har set det hele, de kan det hele. Ja, det gjorde gamle dage, politiet og sygeplejerske, de var par. Ja, for de har set alt. Ja, min kone er pædagog, så det er hende af. Hun siger, hun forstår mennesker, ikke? Jo. Hun forstår børnene, det er derfor, de ligger inde i sengen, hvis noget for dig. Det, du skal sørge for allerførst, det er at få den hund ud af den seng. Mm. Og børnene. Ja, børnene er bare next step, ikke? Jo, jeg tror, hunden, det er der, du starter. Ja. Og der er alle de hår der omkring hunden. Ja, det er ikke noget. Ikke for at bryde isen, men hvordan har du lært alt det her om følelser og det, du underviser i seksologi? Hvordan fanden har du lært det? Hvordan er du kommet ind i den verden? Ja, det må nok sige. Du er teaterperson? Ja, jeg er teater. Jeg har lavet teater altid. Hele min ungdom, barndom, ungdom, voksen, alder. Du vil gerne være skuespiller? Nej, jeg ville være instruktør. Okay. Jeg ville ikke være skuespiller. Det var, da jeg var barn. Jeg gik i sådan noget, der hedder Gaventa. Sådan noget børne- og ungdomsteater. Kæmpe stort. Noget, der er udgladet sagt, det eksisterer stadigvæk. Der var jeg i 21 år faktisk og underviste i. Jesus. Altså, for jeg selv var barneskuespiller, så til at blive Bombemanden boede i Gladsaxe. Lige præcis. Ja, vi var så bange for bombemanden. Ja, men det er så rigtigt. Han endte jo. Ja. Han er jo død. Han er jo så død. Og hans forældre havde en isenkammerforretning her på Hellervej. Ja, det synes vi var mega spændende. Men skal vi tale om bombemanden nu, eller nej, skal vi lige tage en hurtig? Nej, nu. Jo, lad os lige tage den hurtig. Så kom jeg til at gifte mig. Jeg var lavet teater over Peter Langdal. Jeg var over på Beethoven Hansen Teateret. Og så, først var jeg lige ude at rejse på Sri Lanka alene. Jeg skulle tage sådan en af de der store rejser, og så møder jeg den typiske historie. Møder jeg en Sri Lankaner, og han vil gerne til The Western World, og vi bliver gift hurtigt på en uge. Og det går virkelig dårligt, når han kommer til Danmark. Det går simpelthen så dårligt. Hvorfor gik det dårligt? Han var tamilsk tiger. Nej, det var han så ikke. Han var det modsatte, eller hvad hedder det? Singalese. Men det gik jo slet ikke, og jeg kom i total krise. Og da jeg begyndte at interessere mig for terapi og kriser og sådan noget, så havde jeg ikke længere lyst til at lave teater. Så begyndte jeg mere og mere at synes, det er terapien, der var interessant. Og så begyndte at hjælpe sådan, folk videre? Ja, hjælpe mig selv videre først, og så derefter andre. Okay. Og så tog jeg først personlig udviklingsuddannelse i London, og så tog jeg seksologuddannelse på Göteborg Universitet, og så tog jeg seksologuddannelse i Holland, sådan learning by doing i 2 år. Og så har jeg været kognitiv terapeut. Men du siger, at man hjælper sig selv først? Ja, sig selv fordi man først. Har noget selv, man ruder med, og så kan man hjælpe andre? Det er motivationen, ikke? Altså, man gider jo ikke hjælpe andre, eller man gider jo ikke arbejde med kriser uden selv at have det.
Men jeg tror, det også det gælder for kunsten og journalistikken, at vi vil gerne vise folk noget af os selv, ja, for selv, at andre kan få glæde af det. Eller... Det er jo først og fremmest spændende for dig selv, hvad der kommer på det med lærredet der. Gud, det minder mig om det, og Gud, er jeg virkelig så lilla? Eller, altså sådan, det er jo, Gud, kan jeg lave noget, der er så hårdt, eller er jeg neonfarvet? Hvorfor laver jeg hele tiden noget med neon? Hvorfor laver du hele tiden noget med neon? Ja, altså, det kan jeg godt forklare. Er det det, jeg skal... Ja, det er da et godt spørgsmål lige at starte. Det er fordi, han gerne vil ses. Ja, det skal jeg love for, han gerne. Ja, ja, og navnet er der også, neon og navn. Ikke? Neon og navn. Det der Canis Lupus-billede, ikke? Ja. Det er jo en serie af billeder, hvor at, det er dyr, der er ved at uddø. Wow. Så har jeg fundet sådan en liste på nettet over truede dyrearter. Ja. Jeg synes, det var så deprimerende, at livet forsvinder. Og vi fylder naturen med CO2 og affald og plastik og overforbrug og det der pisse. Ikke? Absolut. Og så tænker jeg, hvad kan jeg gøre? Men selve ulven der, Canis lupus, er vel ikke truet? Nej, men det er en eller anden særlig ulveart. Ah, en underart? Ja. En ond art. Men så tænkte du, hvad du kunne gøre? Ja, og så bruger jeg mine gamle tricks med de der to ambulancefarver. Den gule og den røde. Og det er jo det, som politibilerne og ambulancerne er malet i. Og det, for mig, da jeg begyndte med de farver, så var det fordi, at det skulle være et skrig om at se her. Ja, det er jo det. Ikke? Jo. Og at så kunne jeg godt lide, at de farver var totalt no-go i kunsten. Det er dårlig smag. Ja, ja, ja. Og så tænkte jeg på, kan I huske Roy Lichtenstein? Ja, det var to. Ham der med tegneserie i malerierne. Han var en kæmpe kanon, han er død nu, ikke? Men han er popartens nummer to efter Warhol måske. Ikke? Jo, jo. Han sagde jo i et interview allerede i 50'erne, at det var vigtigt, at hans kunst blev lavet ud af sådan noget reklamer fra det værste, nederste i hierarkiet, for eksempel sæbereklamer. Mm. Det næste... Det lavsige i kulturen, modsat Leonardo da Vinci, ikke? Mm. Altså sådan noget der, ikke? Det er det for at spørge den der konforme ligegyldighed, vi lever i, ikke? Og der har jeg altid tænkt mig, at der var noget smukt på den der, det var nærmest punk på en æstetisk måde, og derfor har jeg brugt de der farver enormt meget, og så alle... Man kan sige, en anden historie var, at jeg hørte i New York en koncert med John Zorn, som er sådan noget avantgarde jazz. Det skulle man jo høre i 80'erne. Så sad man der. Men han, i starten, der var spillet de noget, der var endnu værre. Og så gik der 20 minutter, og så siger han, ja, tak for i aften. Nu da vi er blevet sluppet af med alle de mennesker med den gode smag, så kan vi starte på det rigtige show. Så det var sådan en slags renselsesproces med at spille så forfærdeligt i starten, at folk troede, at dem, der virkelig kunne holde ud, sådan er det lidt her. Hvis du kan holde ud, så får du den store oplevelse. Mm-hmm. Men i øvrigt, hvis det skulle handle om at få opmærksomhed, så er der ikke noget galt i det. Altså, det er der virkelig ikke noget galt med, og så slet ikke, når man er kunstner, så skal man jo også, der er en grund til, at man er kunstner. Det er jo for at udtrykke sådan, at folk føler noget, og det sætter gang i følelser, ikke? Er kunsten ikke for det? At det sætter gang i noget? Jamen, altså, for mig er alle de her billeder, og det har vi også talt om, at... selvom vi ikke havde talt om, så siger jeg det alligevel, fordi det er sådan noget, man siger i et program, ikke? Det skal man gøre. Ja, men at alle billeder er en lille skuespil. Ja. Sådan ser det. Hvordan? Det forstår jeg. For at trække ind på din bane, ikke? Ja. At der foregår en eller anden... Nej, ja, ja, kom så. Så kommer han ind, og så skyder han, og så slår. Og så er der alle mulige mærkelige følelser, der foregår i rummet mellem beskueren og værket. Absolut. Hvis man er til det, ikke? Jo, helt sikkert. Det er altid, synes jeg, var sjovt. Jeg kan godt forstå. Men så er folk køber der andre årsager, det er jo fint nok. Altså, så er det bare en trojansk hest. Ja, nemlig. En eller anden dag eksploderer den i deres småborlige hjem på kaffebordet, og de kvæles i deres citronmåne. Jeg tror, det er ligesom de tasken måske, den der med pigerne og tasken. Ja. Men får de en... Altså, tror du, den eksploderer? Hvad hvis den ikke gør? Så er det bare... så er det livet, der fortsætter med den store tomhed, som det nu gør. Når man tænker, hvis man er vred, og hvis gør andre vrede, og de så ikke bliver vrede, så må det jo være et nederlag. Nej, fordi så passer det til gardinerne eller sådan noget. Der er altid noget, der virker. Okay. Altså, folk har sjove, mærkelige forudsætninger eller lyst. Altså begrundelser for, hvorfor de kan lide kunst, ikke? Jo. Og måske er vi også alle sammen vrede, jo. Ja. Og vrede er godt, det er jo drive. Så hvis der hænger et vredt maleri derhjemme, kan det være. Så gør man lidt mere rent, og man kommer... lidt mere idé. Er du vred?
Ja. Hvad er du rød over? Autoritet og at man tager friheden fra mig, eller jeg kan være vred over mange ting. Okay. Jeg kender virkelig vrede. Nå, du fremstår bare ikke som en vred menneske. Oh, jo. Nå? Oh, jo. Okay. Du smiler hele tiden. Ja. Men jeg kan sagtens være vred. Men, man kan sige, hvis ikke man helt udtrykker det ene, så er der heller ikke lige så meget af det andet. Vel? Ja. Men alle de folk, du har hjulpet gennem årene, ikke? Ja. Du har gjort det her i snart 20 år med at tage rundt og holde foredrag, kurser. Hvad siger folk? Jeg uddanner seksologer. Hvad siger folk, når de har været der, og du ser dem igen nogle år efter? Er de, virker det? Altså, det håber jeg. Og hvad er succeskriterierne? Altså, det virker jo altid at lære sig selv at kende. Altså, bare det der spørgsmål med, hvorfor har vi sex? Hvad især? Altså, hvis ikke vi stiller os det spørgsmål, så er vi jo bare sådan nogle robotter, der går ind og laver automatiske bevægelser. Og, altså, vi bliver jo nødt til at være bevidste. Altså, vi bliver nødt til at vågne op. Og ikke også uden vrede, er der sgu ikke nogen, der vågner op. Mm. Så jeg er da... Altså, det er da godt, og det er kunstner, der er også vrede elsker, man vil heller ikke være kunstner. Man kan ikke engang svinge penslen, tror jeg. Hvis ikke man havde den der sådan... Og jeg kan da også se, din pen er da også rimelig vred. Men er du stadig vred, Christian? Ja, prøv at se, hvordan det bløder ned over der, ikke? Over love. Ja, og det er ovenkøbet 2019, så den er allerede for sidste år. Jeg har jo, er han vred? Prøv at se hende der. Jeg elsker det billede, du har der med hende der kvinde, den frække kvinde med brysterne der. Ikke? Ja, lad os gå og kigge på det. Ikke? Fordi produceren vil gerne have, at vi går mere rundt. Ja. Okay, men jeg sidder her lige. Jeg kan virkelig godt lide hende. Hvad kan du? Jeg kan godt lide hende. Men hun er også vred. Det er hende her? Ja. Ikke, hun er powerful. Hun er fuck autoriteterne. Hun er rebel. Og er det ikke rebelsk? Vi alle tre er også tre, Anders og dig og mig. Jo, altså... Et, vi er rebeller. I hvert fald utilpasset, ikke? Vi er utilpasset. Mm. Vi var tilpasset, da vi var børn. Ja. Men nu er vi utilpasset. Men vi er jo glade for alle dem, der er tilpasset. Ja, det er dejligt, ikke? Så kan du rende rundt og ligesom skræmme livet af de andre. Men det er sjovt, du nævner det her, fordi pillow power var jo sådan en tendens. Jeg tror, det var under... Var det Koreakrigen eller Vietnamkrigen? Der ville kvinderne ikke... have sex med sine mænd, hvis de gik i krig. Og så valgte mændene faktisk at have sex og blive hjemme. Wow. Så det er pillow power. Ja, ja. Der er meget power i sex. Ja, ja. Det er jo så sjovt, du nævner det her, fordi nu har du udforsket det område så meget, at det betyder enormt meget for folk. Ja, og helt sikkert. Og der bliver også snakket meget om det, men bliver der snakket nok om det? Bliver der snakket om på den rigtige måde? Og i 2020 er vi stadigvæk nogle forskræmte høns, når du møder op, så tænker man, uha, jeg må hjem og onanere. Altså, folk er så bange for, hvad for nogle spørgsmål, jeg stiller. Ja. Altså, der er prøv at spørge ham om noget. Noget rigtig pinligt. Okay, jeg har ikke noget pinligt. Bare noget, der er interessant. Det er noget, der ryster ham lidt. Ja. Det kunne være, for eksempel, hvad er... Altså, hvis du virkelig skal være ærlig omkring, hvad din form for seksualitet er, hvad kunne det så være, der virkelig tænder dig? Altså sådan, er vi jo i erotik? Vi kan også bare gøre det lettere. Er det erotik, eller er det porn, du mest er til? Erotik eller porn? Erotic eller porn? Ja, hvis vi nu lige laver to kategorier. Okay, så er jeg erotic. Og du er erotic. Jeg er du er lidt mere en delfin. Kvinde. Ja, jeg kan bedre lide delfin. Eruptip. Ja, det her er mere mig. Ja. Men det er jo, jeg synes jo mere, det er sjovt, hvis det er ikke så meget hverken eller, men både og. Jeg er meget interesseret i det der med, med vandmandens, eller nu ved jeg ikke lige, om det er vandmanden, men med den kvindelige tid. Ja, ej, det er så godt. Det, ved du hvad? Ja. Det gør en god elsker, det der. Altså, det tror, er jeg helt sikker på, at du er. Jeg er en sindssygt god elsker. Det tror jeg virkelig på. Ja, men det tror jeg også, Christian er. Ja, det tror jeg også på sin egen måde. Jeg tror, der er mere vrede i dig. Ja. Jeg tror, der er lidt mere knæppe i dig. Ja, der er meget mere knæppe i dig. Der er også knep i mig, men der er mere også noget elsket. Der er rigtig meget knep i dig. Ja, det tror jeg også. Der er 80% knep i dig. Og specielt fordi, når man bliver ældre, så bliver man mere panikket. Det gør jeg i hvert fald. Det skal også gå hurtigt, fordi man får det sjældent. Ja, men det er faktisk, efter jeg begynder at træne og sådan noget, jeg kan faktisk styre det bedre nu. Altså, jeg var ved at blive bange for, at jeg overhovedet ikke kunne mere. Men så nu virker det igen. Så du havde nogle oplevelser? Ja, det er også meget psykisk, hvis jeg har rigtig meget travlt, og jeg er ondt af mig selv, så synes jeg, det hele er svært. Ja, det er jo klart. Og det der med, manden også bare skal stille op, og nu skal hans pik bare være stiv. Ja. Og vi ved jo, at en slap pik er lige så følsom. Ja. Hvad pik råbte hun? Hvad for en? Hvad pik råbte hun?
Og det gør hun nogle gange ikke hende, men andre. Vi skulle lave en kamp for den slappe pik. Ja. Det gør også hurra og power til den slappe pik, fordi hvorfor skal man altid levere den? Det er svært at sige power til den slappe pik, altså. Jeg synes, det er godt. Altså, jeg er vild med det slappe der, fordi at så kan vi bare være os selv. Ja, det er du fuldstændig ret i. Altså, behøver vi hele tiden være alert? Nej, prøv at se her. Vi skal jo have tid til lige at lave den her delfindans. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ikke også? Inden det hele behøver at stritte, ikke? Den her er jo interessant, fordi i dagens emne, ikke? Det er en bidefise, ja. Den hedder jo motherfucker, den her, ikke? Og her der er en dendritisk vagina med dødninghoved som klitoris. Og så kan du bare stikke den ind der, og så er du færdig. Ja, det er en farlig en, den der. Og, kan du tolke den? Det er din opgave. Altså, det er i hvert fald en mand, der bitter på kvinder, hvor han synes, at kvinder har den der pussy power, nemlig til, når han løber rundt bagefter. Hvad har du løst? Har du løst? Hun siger, hvad tror du selv, idiot? Jeg har ikke løst. Jeg sidder lige og ser en søndagsserie. Altså, dårlig timing, og han får en endnu større by på ryggen over alle de afvisninger, han har. Han er så vred på kvinder. Men selve, det er også forkert, så der skulle slet ikke stå motherfucker. Men det er fordi, motherfucker, det er sådan... Skulle stå bitch? Det er, når man siger, at han er en rigtig motherfucker, han er hård, ikke? Ja. Altså, tænk, at man skal være hård for at have sex med sin mor. Det er jo en mærkelig talemåde, ikke? Jo. Ja, det har jeg helt op. Hey, motherfucker! Så er du okay, det er ham, der han er hård, ikke? Men jeg tænker, der er meget fuck i din kunst, ikke? Jo. Der er meget, fordi... Men det er fuck, det er vred fuck. Ja, det er fuck i... Så er man til fuck eller love? Præcis. Er du til fuck eller love? Ja, er du det? Jeg drømmer om love, men min verden omkring mig handler kun om, hvordan folk fucker hinanden i samfundet, i klasserne, i miljøet, i systemerne, i politik, familierne, relationerne. Der er så meget ondskab i systemet, så jeg tror ikke, jeg kunne lave det her, hvis jeg ikke havde en anden naiv idé om, at ved at vække folk, fordi det her det er jo omvendt psykologi, hvad jeg bruger. Ikke? Jeg bruger ikke kærlighed, jeg bruger... Er det sådan, I vil have verden? Ja. Så bare kom efter det, ikke? Her er der jo en, der hedder verdens fisse. La Figa del Monde, ikke? Og så er det sådan en fjernsyn, ikke? Jeg forestiller mig, det er sådan en Instagram-profil. Så ser man ind her i sådan en kasse. Synes jeg, det er sjovt, at læret kan blive firkantet. Det er virkelig flot med det der glasur der. Og her er der, det er søsterskulpturen, og den hedder så... Og den er lidt mere... Verdens, La Fine del Monde, verdens ende. Men jeg synes, det ligner meget en artiskok, desværre. Nå, jeg er meget udslået artiskok. Ja. Jeg er udslået. Det er en meget stor artiskok, ja. Men det vi vel så har til fælles, os tre, det er jo meget det der med, at vi vil gerne have, at folk vågner. Altså, vi har alle sammen et arbejde omkring det at vågne. Og vågne. Du siger, at du vil vække folk med jeg de tror, her ting. Jamen, der er I jo mest der, ikke? Fordi I er udøvende. Men er også dig, du laver, det er jo også sådan noget ud på verdens ende. Der er kærlighed i den her, der fandt jeg endelig noget med kærlighed i. Der er hjerter inde i her, og det vil sige, at ham, der slår, eller hende, der slår med den her, gør mere ondt på sig selv, end den, der bliver slået. Nå, det er jo virkeligheden, så. Ja. Det var en smart symbolik. Ja. Det er sådan noget. Det er jo en sand symbolik. Ja. Den virker, ikke? Jeg forstår den. Men symbolikken er tung, ligesom figuren, men, men det virker. Hvad koster den? Den kan du få for 16. 1000. Okay. Det er så nummereret. Det er jo så rimeligt nok, er det ikke? Jo, prøv lige at mærke. Den er alligevel... Anders, du glemte din skulptur sidst. Hver gang jeg er her, så giver jeg ham en skulptur. Hver eneste gang han glemmer en skulptur? Den, så... Det er jo ikke rigtigt. Det var fordi, at jeg havde indtryk af, at det var en, jeg fik, mens der var fjernsyn. Og så da det var slut, så var den lige pludselig væk igen. Ja. Men nu er jeg da her i fjernsynet. Nå, du har simpelthen fået den. Den er jo fantastisk. Mange tak for det. Ved du, hvad det er? Den matcher din t-shirt. Tak. Ved du, hvad det er? Ja, jeg kan se, det er en arbejdsmand, med, som har fart på. Ja, rigtigt. Det er rigtigt. Det er nemlig et billede af Eske Willerslev, som er en forsker, og så vil jeg gerne have de unge. Den her bliver lavet 3 meter høj foran et gymnasium i Rungsted. Det er flot. Og, tager du den nu igen? Og så altså... vil jeg gerne have de unge ligesom se op til videnskabsfolk i stedet for sådan nogle YouTube-stjerner. Så... Der er ikke noget galt YouTube-stjerner. Men når du får blomster på scenen... Må jeg godt få den der Når du får blomster på scenen til sådan nogle awardshows, skal I så aflevere blomsterne igen? Nogle gange. Hvor er det sjovt, at du så er en videnskab. Altså, du er sådan en, der kæmper videnskab, med videnskaben. Ja. Det er jo, har jeg noget andet. Videnskaben. Ja, absolut. Videnskaben og spiritualiteten har jeg. Jeg har mere spiritualitet. Kasper Jesper Jonas. Jo, du har vel journalistikken. Ja, jeg beskriver bare jer, ikke? Ord. Ja, men det er ikke så meget. Jeg er ikke så skabende som I er, jo. Du kan se, at den her er nummeret større. Det synes jeg, du er. Ja, den får man. Den får sig 4 størrelser. Ej, hvor er den fin. Så når han har lavet 50 programmer, så er det den her.
Wow, så fandt to de samme. 50'erne. Så kan I bytte. Nej, det er jeg meget, meget glad for. Nu er det jo sagt. Men tilbage til hvad... Vi vil gerne, det hovedemnet var jo den kvindelige seksualitet. Ja, som... Og det synes jeg, vi er kommet lidt væk fra. Nå, det skal vi fordi, gå ud i haven og fortsætte? Det er en god idé, men... Ja, det er en rigtig god idé at gå lidt ud i haven. Efter ja. Tak. Hvor meget tid er vi tilbage, klar? Halv time. Oj, det var meget. Hold da op, så kan vi da virkelig gå i dybden. Ja, det skal jeg love for. Men det er... nu går vi ud her. Nå, så har du lavet et lille studie herude. Ja, man kan vælge den gule og den hvide og den sorte. Men jeg vil gerne sidde der. Må jeg sidde der? Det må du meget gerne. Tak. Jeg synes, her er godt der at sidde. Der kan jeg kigge på jer begge to sådan. Den kvindelige seksualitet. Jeg skal lige have et glas vand. Ja. I må ikke sige noget, når jeg er gået. Okay, det kan vi godt. Vi kan tage sådan en meditation. En meditation. En hjertemeditation. Men er du herover på grund af os, eller er du her, skal du også noget andet? Jeg skal noget andet. Åh, gudslov, fordi ja. Jeg bliver helt nervøs, at du er taget hele vejen. Nå, men ved du hvad, det vil jeg hjertens gerne. Men alligevel er jeg glad for, at der også er det. Ja, jeg skal noget andet, ja. Og hvordan går det for skolen? Det går. Altså, det har vel ligget i... Det har ligget helt stille nu, så jeg aner det ikke. Nej. Jeg er ikke startet endnu. Men hvornår starter I op igen? Den 12. juni. Nå, det er jo lige nu. Ja, om 14 eller 12 dage. Er det ikke helt skævt i forhold til alting? Jo, så skal jeg til at arbejde i sommerferien. Hvad er det for noget? Det har jeg ikke tid til. Nej. Jamen, det er, han kommer aldrig ud i luften. Han skal da også lidt ud. Ja. Anders? Tak skal du have. Er det min vand? Ja, jeg er meget der er lidt grønt. Da jeg kom, så sad du og spillede klaver. Du er virkelig, virkelig dygtig til at spille klaver. Og så var ham her, og så bagved os. Jo. Jeg troede, der stod sådan en og kiggede på dig. Ja. Det er meget vred skulptur. Var du god til at være kreativ? Kommer du fra sådan en familie med hvor folk spiller og nej. Hvordan har du lært at spille klaver på den måde? Jeg har aldrig lært det. Jeg har kun siden jeg var lille har jeg bare siddet og lavet noget og ventet. Når nu noget maling skal vente på, når jeg venter på noget tørre eller bliver lignet, så sætter jeg mig over og også når jeg er ked af det, så bare går ned og jeg er mega tit ked af det jo. Hvorfor er du ked af det? Du er mere ked af det end vred, så? Ja. Er det rigtigt? Er du virkelig? Jeg bliver hurtigt deprimeret og træt af livet. Og så sker der et eller andet. Og det er altid noget med andre mennesker. Så bliver jeg glad igen. Det er noget af en rollercoaster. Ja, det er det. Har du det sådan også om morgenen, at du er ked af det? Eller er du mest ked af det om aftenen? Meget, meget sjældent og ked af det om morgenen. Jeg er altid, hvis jeg er ked af det, så er det om aftenen. Jeg har lige omvendt. Ja, hvis jeg er ked af det, så er det om eftermiddagen. Om eftermiddagen? Ej, vi har lige... Var det så mærkeligt? Jeg er ikke så vild med eftermiddagen. Det er treholdsskiftet. Ja, det er det simpelthen. Der er kun formiddag, hvor alle er lidt glade. Det er eftermiddag nu. Er det eftermiddag allerede? Ja. Nå ja, det, jeg føler ikke det eftermiddag. Nej, det er først senere. Det er ikke sket endnu. Altså, den er ikke kommet, den er ikke svidt over. Det er der ved trætiden eller sådan, der starter det. Der kan jeg godt få det der eftermiddags depression. Jeg bliver ked af, hvis jeg bliver det, så er det omkring midnat. Er det rigtigt? Ja, og hvad ligger øverst på bekymringslisten? Ja, hvad gør det så? Det er, at jeg skal dø. Hvad for noget? At jeg skal dø, jo. Er det rigtigt? Er det det, du tænker over? Ja. Ja. Og du skal væk fra dine børn og alt det der? Ja. Ja, så det der med, at så er jeg ked af, at hvis nu, at der ikke nogen, der kan lide mig og sådan noget. Ikke? Altså, hvis du er blevet kritiseret af nogen? Ja, nej, nogen af det behøves ikke. Det er også nogle gange bare sådan en tanke, jeg kan få, ikke? Sådan, at der ikke rigtig er nogen. Hvis nu for eksempel alle er faldet i søvn, så sidder jeg nogle gange og tænker, hvorfor de alle sammen faldet i søvn? Hvad betyder man ikke mere end det? Det er også en slags jalousi, er det ikke? Altså, de holder sig op og holder fest med mig. Ja, er det ikke en jalousi? Jo, det er sige, alt er en jalousi. Jeg vil sige, at det er en tanke, som går nedad. Ja. Og alle tanker, der går nedad, dem skal vi lære kort med det samme. Ja. Og så tænk, koldt vand. Nej, jeg drikker lige noget koldt vand nu. Ja. Vi skal simpelthen lære kort tanker. Altså meget mere, end vi nogensinde har troet, at vi skulle kort tanker. Det skal vi bare lære. Ja, hver eneste tanke, der bare arbejder sådan, vi kender den, vi ved bare den på vej ned, sådan, de kan ikke så godt lide mig. Nå, kort. Ja. Hvordan cutter man det? Måske skulle man lige klippe det. Jeg tror, det. At gøre det, vi laver nu. Hvad skal du have noget vand? Vi er i nået. Jamen, altså, gå på nettet. Hvorfor? Gå på nettet. Men kan du ikke? Helst. Nu vil jeg lige sige noget. Jeg får aldrig lov at sige noget. Jo, du kan sige noget. Det der med, at du føler det, når du sidder der om aftenen. Mm. Hvis jeg oplever noget lignende, så kan jeg godt lide at dvæle ved det. Ja, det kan jeg også, desværre. At det er jo også frygteligt, ikke? Jo, det er jo i stedet for at cutte, så det begynder man at nøse. Det er at være så ked af det. Det er nærmest rensende. Så tænker jeg, det kunne... Hvordan kan jeg kapitalisere på det? Hvilke billeder kan man lave på det? Okay, det er måske at trække at være meget. Så er det de der fuckbilleder, der kommer. det der skaber fuckbilleder. Ja. Men der er jo noget nyt, der hedder metakognitiv. Og metakognitiv handler nemlig om ligesom meditation og kort tanken. Altså i det øjeblik, vi kan se tanken, hvor den på vej hen,
bekymringstanken kort, kort, kort. Og på et tidspunkt, så behøver vi ikke hele tiden at have de der dårlige selvværd mere, eller køre selv ned i tanken og miste energi. Og Hvordan er det metakognitivt? Ja, det hedder metakognitivt. Det er en ny form for terapi. Det her er en ny tendens. Det er vigtigt at lytte efter nu. Og hvordan fungerer det? Ja, altså, jeg er kort negative tanker. Ved, at vi egentlig godt... Altså, vi har nogle tanker om tankerne. Jeg må lige rette lyset, fordi du skal have mere lys her. Okay. Her, sæt dig her. Okay. Nå. Fordi der skal være... Der skal være spot på. Nå, det rinder. Ja. Er det bedre nu? Ja. Så vi kommer lidt tættere. Jeg kom lidt længere væk, men sådan er det. Så rykker vi alle. Metakognitivt er, når man... Det er lidt ligesom meditation. De der gamle vipassana meditationer. Jeg har været i ashram i Indien. Jeg har lige været det i januar. Jeg har været en måned i ashram. Hvor man lærer meditation. Der er ingen corona i Indien. Og der lærer man nemlig det der med... I det øjeblik, vi opdager, gud, jeg sidder og tænker, kotten tilbage til navnen. Og hvordan gør man det rent praktisk? Eller rent, man tvinger sig til det, eller hvad? Altså, ja, siger, jeg sidder og tænker, der er ingen, der kan lide mig. Så siger jeg, jeg skal holde op med at tænke. Så begynder du at tænke om tanken. Du begynder at tænke på den tanke. Du tænker, er det en bekymringstanke? Ja. Det er det faktisk. Jeg kender den. Det er simpelthen en tanke, der får mig ned i et sort hul. Okay, så jeg lukker den. Så nu kotter jeg den. Og det gør man ved at lægge en anden tanke hen over? Ja, det gør den ved netop at gøre noget i livet. For eksempel i sådan en meditation, der siger man tilbage til åndedrættet, tilbage til navlen, altså åndedrættet ved navlen. At man simpelthen, i mig, hvor dejlig tanken er, kun gong tilbage. Altså det er kun én slags meditation, der passer. Og hvordan bliver det så kognitivt? Det er jo et kognitivt betydning. Kognitioner og tanken. Jamen, jeg troede, det var noget, man gjorde det, man var bange for. Ja, meta, det betyder jo egentlig, at man ser på tanken, man er klar over nu, den tanke. Det er galt. Det er en gal en, ja. Man ser det udefra. Ja, og så laver vi den ikke om til et positivt tanke, sådan, du er fantastisk. Det er ikke det, man gør i metakognitiv. Det er gamle dage. Okay, det er gamle dage. Det der med at manipulere sig selv med, du er fantastisk. Og så er der lige en lille løgner inde, eller sådan, det tror man ikke helt på, vel? Så det er egentlig mere sådan... autentisk det der med, jeg gider ikke gå ned i den der tanke igen. Mm. Jeg lærer noget hver gang. Ja, det gør du. Jeg synes, jeg har lært noget i dag. Hvad har du lært? Det der med, at jeg vil gerne eksperimentere med at stoppe en dårlig tanke. Jamen, det vil jeg da også gerne. Skal vi øve os det til næste gang? Ja, det synes jeg er god. Og så skriver vi op, hver gang det lykkes. Jeg øver mig rigtig meget, også om aftenen, hvis for eksempel man ikke kan sove. Ja. Og så er det jo også tanker, der gør, at man ikke kan sove. Ja. Og så det der med også at lære at være egentlig passiv i sine tanker, hvis man kan sige det. Ja. Altså putte opmærksomhed for eksempel på åndedrættet, eller? Men jeg har ikke noget problem med at sove. Har du problemer med at sove? Nej, jeg har problemer med at slukke telefonen. Mm. Men det er også noget bras. Men det er faktisk meget interessant, fordi... Det vil sige, hvis jeg sms'er til dig halv om verden, så vil du svare? Ja, nogle gange. Okay. Ja. Når jeg følger med i en masse forskellige ting. Blandt andet... hvad der udkommer af nye sejlbåde. Jeg kan godt lide at se, hvad der sker på et land. Og de kan komme midt om landet. Ja. Ja. Og det er speedbåde, er det ikke? Nej, det er sejlbåde. Nå, du vil med fart, ikke? Ja, men jeg er også vild med at sejle med sejl. Det er noget med det der. Men jeg kan også godt lide at sejle med sejl hurtigt. Så, ja, ja. Det er konkurrence. Men det der med at fange en tanke og stoppe den. Når du siger det, så tænker jeg, at jeg bruger det jo allerede, når man laver malerier. Prøve at lave kunst, så er det jo sådan at sige, nej, den der vej, jeg ved bare, hvis du går den vej, så bliver det dobbeltarbejde, og så skal du forfra sådan noget, have nye rammer og nye billeder, og så er du tabt det hele. Det er noget, man kan godt... Fordi det her program handler om, hvordan bliver vi bedre mennesker. Det var jeg ikke klar over, det handler om. Nej, det gør det fra nu af. Og det er meget godt lige at sætte værdi på. Hvordan bliver du bedre til at være Anders? Formål. Ja, det ved jeg. Ja, det er kommet lige nu. Metakognitiv. Jeg skal lige lave udtalt. Kognitiv. Ligesom det er jo bevidsthed, ikke? Altså det der med, at vi begynder at få bevidsthed om vores tanker, i stedet for at tænke, gud, det er sandt, det der, der bliver tænkt. Ja. Nej, vi har jo 60.000 tanker om dagen. Det er jo alligevel nogle stykker, ikke? Har du 60.000 tanker om dagen? Ja. Jeg er slet ikke specialist i metakognitiv. Jeg studerer bare en lille smule for tiden. Jeg er uddannet kognitiv terapeut, men det er noget helt andet. Ja. Det lyder som det samme, men det er det ikke. Fordi kognitiv, det bare gør det, du er lidt bange for, ikke? At kognitiv, det betyder, der går man faktisk ind i tanken, og stiller man sandheds... Der siger man, er den virkelig sand, den tanke? Det er mere omkring sandheden af den, ikke? Her, der går man ikke, det gider man ikke engang. Altså, det er meget rationel terapiform. Så har du faktisk tre emneområder i dit virke? Ja, mange emneområder. Altså, som seksolog, det er jo også det er fra spiseforstyrrelser til dårlig selvværd til... Jeg kan ikke få min pik stiv, eller jeg ved ikke, hvordan jeg får gas, eller hvordan kommunikerer vi om sex? Det kunne vi også tale lidt om her. Hvordan kommunikerer vi om sex? Fordi det er jo egentlig det, der står. Altså det der med, at vi ikke kan finde at kommunikere om det, ikke?
Altså, hvordan oplever du den manglende? Altså helt enormt. Altså det er helt enormt på hjemmeplanet. Vi er godt sådan nu og ude i samfundet og sådan noget. Og veninder kan godt sidde og til venindeselskaber og snakke men om sex. Hjemme i men hjemme i familien? Efter 10 års parforhold, 2-3 børn, så bliver det sådan nogle signaler. Som, nå, nu, han, nu går han. Og der siger Jorden, hvis jeg lige må, at der skal man gå ind bare og sige det, det hele tiden. Ja. Det, man har lyst til, og det, man ikke har lyst til. Så man kan se hinanden igen. Mere spørgsmål. Nå, okay. Det er mest spørgsmål, vi skal begynde at lære. Vi skal være nysgerrige igen, ikke? Hvordan kunne jeg egentlig være en bedre partner for dig? Hvordan synes du, jeg er som seksuel partner, for eksempel? Altså, det er et tænkt spørgsmål. Ja, det er et tænkt spørgsmål. Ja, og så skal... Men når man stiller det så, der skal så, du være klar så til svaret, direkte, så kommer der et nyt skuespil. Fordi der er jo ikke nogen, der siger sådan noget så ærligt, fordi det virker afvæbnende, ikke? Men det ville være virkelig fantastisk at have sådan en modig mand. Prøv at forestille dig, at man var virkelig interesseret i det, og at jeg som også som nogen virkelig er interesseret i, at du har det godt, og jeg har det godt, at vi er på samme side. Vi skal selvfølgelig være enige om, at vi har forskellige mængder af lyst. Det har alle. Alle par er forskellige seksuelt. Altså, vi er alle sammen forskellige. Og det er også derfor, vi bliver nødt til at lære at kommunikere om det jo. Så derfor er vi jo nysgerrige på hinanden, der hedder, hvordan? Hvad mangler du? Er der noget, du længes efter ved mig som sexpartner? Det kunne godt være, ikke? Tænk spørgsmål, Christian. Har du nogensinde spurgt din kone om det? Ja, ja. Masser. Altså, når man siger ja, ja, så er det ligesom at sige, rend med røven over Jylland, ikke? Lidt. Men, hvad har hun så svaret? Men. Nej, altså, Christian har jo ret i, at det kan også godt være, eller er det ikke risikabelt, hvis man er alt for ærlig? Nej, det er det ikke, fordi... Så man satser jo hele butikken i jorden. Altså, vi hvis jo, du siger... Hvis ja, nu, så siger Christian, vi først lige det, der er godt. Vi siger bare lige først det, der er godt. Ja, det er selvfølgelig og rigtigt. Og så siger vi, så er der lige den her ting, der kunne udvikle sådan en smule, eller sådan, som ikke har noget med dig at gøre, fordi det er min seksualitet. Mm. Der er jeg, der har jeg brug for det her med den der totale nærvær imellem os. Mm. Jeg har brug for det her specielle øjne fra dig. Og jeg kan også godt, nu når du nævner det, så kan jeg mærke, bare det at tale om det, uden at gøre noget yderligere, det har jo en form for forløsende kraft. 100%. Og ligesom når man taler med om billedkunst, så altså, kæft, hvor har jeg mange gange vundet en tabt kunde tilbage ved at forklare præmisserne. Ikke værket, men sådan, hvad er tankerne i det? Helt sikkert. Men forventer jo, at du skal. Men jeg forventer jo, at min partner skal sige, man kan. Og du sidder her stadig. Nå, men man forventer jo, at partneren. Det er fordi jeg taler om. Man forventer jo, at partneren kan gætte en. Ja, det kan man i hvert fald ikke. Nogen kan. Og så er det, vi gør det samme. Der kommer det der vane sex med det samme mål hver gang. Og når der er det samme mål, så er det samme metode derhen. Så er det ikke sådan, at Christian lige tænker, dum-ba-dum. Jeg tager sgu lige hendes fod i dag og lige snæver med hendes store tå og sådan. Altså det vil du ikke, der vil tænke, hvordan var det, at jeg nåede målet forleden dag? Jeg gør det samme. Mænd er jo logisk, ikke? Ja, samme. Ja, samme. Hvad var det nu, jeg lige sagde før? Der, hvor jeg lige... Du sagde, du ikke har fået sex et år. Nå ja. Nu for eksempel, mange spørger mig, jeg har været alene i, eller ikke alene, jeg havde lige en halv år. Jeg har været single i næsten 4 år, eller 4 år har jeg været. Og så har jeg lige haft et halvt år med en, ikke? Men ellers har jeg været... Men jeg tror, grund til, at jeg kan klare det, hvis man kan sige det. Ikke at have noget erotisk, det er, fordi jeg taler om det. Fordi du har fået rigeligt din tid. Fordi jeg taler hver dag om det, tror jeg. Men kan det ikke også, jamen det indimellem blive for meget? Altså, at tale om? Ja, hvor du er det. Det er jo et job. Jo, men det er ikke bare et job, fordi det er jo sådan, det er det mest private, du kan. Og det gør man offentligt alligevel ved at nogen sige. Skal jo. Jeg synes, det er, jeg er så smukt glad at få folks sårbarhed. Altså, man sidder der med hele deres sårbarhed, og der kommer et par, at der er ikke noget smukkere, end at de tør at tale om det, der kan være allerfarligst. Og vi tror i hvert fald, det er det allerfarligste. Hvorfor er det så farligt? Det er fordi det er konflikter. Ja, det er bare en pind i et hul. Nej, det er det jo ikke bare. Det er jo fordi, man er helt nøgen. Ja, man er jo helt nøgen. Men hvad kan man miste? Hvad kan man miste? Vi skal alle sammen dø alligevel. Men man kan miste det, der er ens selvbillede i den andens øjne. Ja, nemlig. Og afvisningen. Ja, afvisningen. Og hvis hun siger, jeg har ikke lyst til at knalde under vand. Jamen, så skal man jo blive skilt. Ja, og det vil man ikke, fordi man elsker hinanden. Man elsker nogen, man ikke har sex med. Ja da. Åh, ja. Herreste Gud. Jeg elsker jo mange. Jeg har jo ikke sex med nogen lige nu.
Og det er også, altså det er så stort, det der med sex. Sådan, altså det er jo det eneste der, hvor man sådan går fra sammen. For eksempel her, nu kunne vi have så lidt tæt nærvær. Og så hvis vi to var et par, så kunne vi lige pludselig lave den der med, vi lige pludselig stod og kyssede hinanden, ikke? Mm. Det oplever jeg jo ikke. Jeg kan stå, jeg kan godt være tæt med en veninde, sådan der, ej, hvor er du dejlig, og sådan. Men det er ikke sådan, at vi lige pludselig står og snæver hinanden. Så det er jo en stor ting egentlig at leve uden den der, det er jo så vildt, at man lige laver den, ikke? Ja. Det er sgu ret vildt. Prøv at se vores tillukkede kropssprog. Jamen, jeg har dog åbne ben. Ja, vi har dog åbne ben alle sammen, ikke også? Så vi er åbne alligevel. Vi sidder sådan her. Og jeg også lidt går ind over din grænse. Ja. Nej, altså... Vi har frihed, vil vi ikke? Men grunden til, at det er fascinerende... Wow, tjørneregn. Nej, nu bliver det meget fri. Sæt i to. Det er meget, meget store skæld. Ej, du er så dejlig lejesyg. Hvor er det skønt. Ja. Det er vild med sådan en, der kan, sådan, der gør sådan noget der lige pludselig. Ja. Det er også sådan noget, Anders sagde, gud, det er det, I er til fælles i leje. I er gode til at lege. Lars, ved du? Lars? Hvorfor hedder man nu Lars? Hvorfor kan man sige leje? Leje, Lars. Leje, Anders. Det er, fordi han, hvem er det, Lars? Hans bedste ven hedder Lars. Lars Lykke jo. Nå ja. Så. Nå, men, det er min bedste. Ja, Anders er jo heldigvis den seriøse her i firmaet. Jeg er den meget seriøs, ja. Og det er jeg glad for, og at du har den. Han er meget klog, til at sige hertil, og ikke længere. Han er klog. Han er klog. Du er udtryksfuld og kreativ og farverig, ja. Ikke? Ja, ja. Du er den klam på, ja. Jeg føler mig altid sådan lidt... han skubber mig mere over det der barnige hjørne. Det er dejligt. Hjørne? Jørgen. Jørgen. Så jeg er Lars, du er Jørgen. Til smørhjørnet. Ja. Ja, men ja. Det synes jeg ikke, du skal være ked af. Nej. Hvor meget tid har vi? 10 minutter. Nej. Du har, så det jeg altid gerne vil spørge dig om, siden jeg mødte dig for længe siden, time siden. Ja. Hvad vil du gerne snakke om? Hvad vil du gerne spørge os om som menneske? Nu har du hele opmærksomheden. Hvad interesserer dig allermest? Altså erotik har jeg en stor interesse for. Jeg selv, personlig udvikling, spiritualitet, min have på Langeland, relationer i det hele taget, også lys og mørke, guddommelighed. Hvad skal vi efter vi dør? Altså Anders, han behøver slet ikke være bange for at dø, jo. Slet ikke. Du dør kun på ét plan, jo. Det er jo kun din krop, der dør, jo, ikke? Hvor forsvinder resten hen? Så forsvinder resten jo ud i... Du er jo en gnist af det guddommelige. Det er vi jo alle sammen ligesom en lille regndråbe, ikke? Det har jo hele regnbestanden i sig, eller hele havet i sig. Ja, ja. Men det er jo, det er jo noget, jeg kan tænke, men det er svært at føle. At være en gnist af det guddommelige? Mm-hmm. Jeg kan godt føle det der. Altså, jeg kan godt lide at vide det der med, at vi alle sammen er skaberkraft og kærlighed, jo. Det kan jeg også godt lide at vide, men det er svært at føle det. Hvis du så alligevel sådan begynder alligevel at tage den ind, sådan sluge den lidt, sådan det der, det hedder, Gud ja, vi er alle sammen jo i live. Ikke også? Det er jo ret magisk. Ikke? Det er magisk, men og vi alle sammen har en sjæl, og sjælen er en, altså sjælen er den lille dråbe, jo, ikke? Hvor vi alle sammen er en lille gnist af Gud. Er det guddommelige? Det er Gud ja. Altså det er både det der, og så ja. Ja. Selvom man ikke tror på Gud, så kan man sige, Gud ja. Ja. Det er mit nye slogan. Jeg tror ikke på Gud som sådan en mand, men på guddommelighed. Gud ja. Er vi alle sammen? For satans nej. Men tror du, at du er en del af det guddommelige? Kun på den ene måde, at når jeg... Og det er lidt sentimentalt, jeg beklager. Det kan vi godt lide. Der kommer stærke billeder nu. Ja. Men når jeg flyver med mine børn, og jeg tænker, nu falder flyet, så siger jeg til dem alle sammen, vi ses på den anden side. Og det... Bare det, jeg siger det, så bliver jeg sådan helt rørstrømsk. Yeah. Men så får man det sagt, og de slapper af. Wow. Fordi det kan godt være, der ikke er noget. Men det er en dejlig følelse. Der er der 100%. Spil for sådan en hardcore, jeg tror 100% på det. Ateistisk agnostiker her. Det er så kedeligt at være ateist. Ja. Det er så kedeligt. De er ikke, der er ikke nogen forening. Der er ingen klub. Der er ingenting omkring det. Nej, foreningen er der jo. Men det er sikkert en trist forening. Nej, fordi de har jo noget andet. Det er videnskaben. Men de er jo sammen om, og de er jo også religiøse på den måde, at de sådan, ja, det er jo ikke der sjovt, er ikke man, nogen gud. Nej, det er jo også en slags religion. Det er bedre at være agnostiker, ikke, hvor man kan sige, maybe. Du skal altid sige, at du er agnostiker. Ja. Hvis nogen jeg kunne ikke engang udtale det først. Nå, agnostiker. Du skal have fat i gedet. Det er gedet, men det er ligesom et kognitiv. Ja. Men hvor er du nu? Hvor er du? Hvad interesserer dig i de her år? Hvad går du og tænker over i de her dage? Jeg er faktisk lidt i flow. Ja. Altså meget det der med flow. Nu har jeg jo været der på Langeland i corona hele de der 3 måneder.
Der kunne arbejde fem uger i år. Nå. Jeg var jo lige en måned i Indien først. Det er også arbejde. Det ser jeg som et arbejde. Jeg var på kursus, det var hårdt. Ja. Så det var en slags arbejde. Og kan trækkes fra. Er det noget for os at komme på sådan en kursus? Ja, det var fantastisk. Jeg elsker det der Indien. Så kan vi ikke sidde sådan her, men? Jo, det kan man gøre ligesom. Men det er en ashram jo, så det er... Men jeg elsker flow. Jeg er vild med flow. Og efter Indien, der gik vi virkelig op i det der flow. Hvad mener du med flow? Altså det her med hele tiden at finde ud af, hvornår jeg er i overensstemmelse med min sjæls, det den siger, ved den til højre og venstre, at jeg, hvis jeg kan høre den ved til venstre. Altså det der, det er overhovedet at have kontakt med sin sjæl, og den så siger venstre, og jeg håber, det var højre ret. Så går jeg til venstre. Men er det noget nyt, eller er det noget, du har haft hele tiden? Jeg tror altid, jeg har haft det. Og du bliver bare mere udtalt nu? Meget mere bevidst omkring det der med at være i flow. Også erotisk. Altså jeg går lige seksualitet i flow. Du ved, det der, den der delfindans kommer ind. Altså delfinsex, kalder jeg det. Du ved, to delfiner med to snuder, der sådan finder ud af at bevæge sig i vandet, uden at støde ind i noget lille rev der. Ved I godt, at delfiner er ret voldsomme seksuelt? Det der, ja. Altså de bruger jo blæsehullet, hvis ikke der er en hund i nærheden. Så stikker de pikken ned i hinandens blæsehul. Det vil svare ind til i øret? Og næsen. Så jeg kan også, så jeg kan lide altså flow-erotik på den måde, at han er med i den leg. Altså sådan, at vi sammen kan lave det der, at vi, du ved. Er det så et nyt konkret kursus, eller er det noget, der sådan kører ind over alle de andre ting, du laver? Det kører ind over dig, fordi at, jeg har aldrig været særlig hovedagtig i min seksualitet. Jeg har været mere sådan sanseligen. Ja, gudskelov. Ja, det er gudskelov. Nå, er det rigtigt? Ja, ja, fordi der er noget, så kedeligt som teoretisk sex. Det skulle så være sådan en sexnovelle. Så skulle det så være porno. Havde du sexundervisning i 8. Ja, jeg havde fru Harbo. Hvad er der skete der sådan en time? Hun viste den der film. Ja, hvordan mor? Hvordan, nej, det var faktisk... Præcis, hvordan mor? Hvordan mor? Det var sådan en fra Centralen, der kom ind fra Centralen, i sådan Betamax. Dansk Filmcentral. Præcis. De der store. Og fru Harbo havde kommunens største røv, og det var det gjorde folk nej, og det var enormt groft. Ja. Men dengang synes vi, det var sjovt. Så var du med lidt på vognen, der gik på hende, eller trådte lidt igen? Jeg var holdet, der kiggede ud af vinduet og lød, som om jeg ikke var med. Ja, det glæder mig. Det var jeg nemlig også. Jeg kunne ikke holde det ud. Det er ikke det store hold, jeg skulle have stået op for fru Harbo. Ja. Men, du var det tavse flertal? Nej, jeg var det tavse mindretal. Alle de andre, de sad og skød med viskeleder. Jamen, det er jo bare, når man mister en klasse. Har du seksuel undervisning i skolen? Altså ikke andet. Jeg kan huske, pigerne var nede og få nogle menstruationsbind. Og hvor gik du i skolen? Et glade Saxe. Mm. Det er rigtigt, ja. Bombemandens område. Ja. Lad os nu tale mere om bombemanden. Nej, men der må der have været noget, sådan noget med biologi og... Altså, jeg synes, jeg lærte det der børne- og ungdomsteater, jeg var i. Jeg gik i børne- og ungdomsteater, fra jeg var 10 år. Ja. Og der var lige mange drenge og piger. Vi var sådan lidt hippie-agtige der i 70'erne. Og lad os slukke lyset, og så helst det der med at røre rundt. Og når vi var til fest, vi var måske 13 år eller sådan noget, så var det lidt sådan, så alle pigerne de lagde sig rundt på forskellige rum, for eksempel. Og så var der sådan Arne og Ove, sådan skift og sådan noget. Så 10 minutter til hver, så drøg så drøl. Så, hvorfor havde vi ikke det? Så kom Arne ind til mig, og så havde han lige været i næste udsprogram hedder Skift. Men det var bare petting. Men ved du, hvad der var sjovt, når du nævner det? Ja, men der lå vi jo... Altså, jeg begyndte i 8. klasse at gå sammen med nogen, der hed Seemann og Kalker og Jos. Og så en, der hed Nina, en, der hed Tine, som var kommunist. Og der begyndte vi sådan... Og det blev meget kropsligt. Det var nemt at og så lå vi også tit i en bunke. Ja, nemlig. Men det var kun petting, som du siger. Ja, petting. Og alle ville helst røre ved Peter Seemann, for han var så flot. Ja, vil du også? Ej, jeg er sikker på, ja, der var en periode, hvor man lige siger, Peter Seemann, og så sagde han, jeg vil helst lave med... Jeg talte med min mor, som er 86 nu, ikke? Ja. Og det er en af mine bedste venner. Jeg spiser morgenmad med hende næsten hver dag. Og hun er sådan ret sjov, fordi hun er crazy på mange måder. Og hun kunne godt finde på, i en alder af 86, og så sådan spørge min benhårde ingeniørsøster, som er oppe i 50'erne, sådan, og så siger hun, Tine, hvordan er dit sexliv? Og så er det sådan helt... Og så fortæller hun bagefter min mor der, at fordi jeg sagde, at du skulle komme her, og så spurgte jeg min mor på telefonen, om hun havde fået sprøjteorgasmer. Ja. Ej, det gider jeg ikke snakke om nu, og det er noget pjat og bla bla. Men jeg vil dog sige, at vi lærte jo ikke en skid dengang. Ingen gang min mor fortalte mig noget om noget. Det var nogle... Det var en eller anden en skolelæge, hvor man fik noget bind. De snakkede ikke engang om instruktion. Ja. Mm. Og det har været i 40'erne og 50'erne, ikke? Altså, og i 60'erne? Nej, eller jeg det er jo sindssygt. Jeg kom jo i skole i 68. Ja, altså, hvor lidt der er blevet snakket om det. For os er det en selvfølge. Vi ved jo alt om det. Jeg startede i 70,
Og det var hele den der nye bølge, men de havde jo ikke rigtig fattet, hvad der foregik lægerne, vel? Så jeg tror, at dem, der får det nu, får det meget bedre. Fordi men tænk, at min mormor aldrig har fortalt min mor noget om noget. Men tænk, at det er så godt, at det gør de nu. Det kunne de selv finde ud af. Puhbad. Jeg husker, min far han lagde engang en bog ind på mit værelse, men mine forældre sagde heller ikke noget. Men de var et eksempel i sig selv. De var jo i 70'erne. De blev jo, som de var jo også pæne borgerlige. Min mor var hjemmegående, ikke? Mm. Men så lige pludselig, så kom det jo ind gennem brevsprækken, når man var københavner. Mm. Og så det var det der med at smide BH'en og min mor. Der var tre år i starten af 70'erne, hvor min mor ikke havde BH på. Ja, nemlig. Min mor havde aldrig BH på der. Også hjemme eller nede på stranden? I det hele taget. I det hele taget, og det var fælles nøgensauna, og mine forældre, det var sådan der var på højskole. Så skulle alle sammen være nøgne om aftenen. Alle sammen fælles bade. Var der så... Og så lige om larver. Var der uler i mosen? Det var der masser af. Også der, hvor vi boede, det var også min mor og far med naboerne, og det skulle skifte partner og... Ja, men det er, når man har en stor skift i en kultur, så er det lidt rodet i begyndelsen. Men det skift kommer jo aldrig igen. Det var én gang i 68, og efter det, så er det en ny verden. Ja, der var en skillelinje. Nu kommer det kommer nu, det nye, det, nye, det nye tid nu. Og hvad sker der her? Der sker, at vi vågner. Mange af os vågner. Så sker der det, at vi gider ikke at finde os i mange af de systemer, der er i dag. Alt det, du taler om med hierarkier og klasser. Og der vil være en hel masse, som måske ikke er politisk, men som alligevel som er menneskelig, humanitær. Så du mener, ud af nødvendighed? For eksempel corona, så siger I, hvor er vi bange for, at nogle 80 plus dør af noget corona. Men vi er lige skide ligeglade med, om der er nogle børn i en stor verden, der dør af hungersnød. Mm. Det har vi ikke, det taler vi ikke meget. Det har vi ikke talt om en eneste gang i den her coronatid. Der er jo mange flere, der dør af det. Der er mange flere, der begår selvmord, end der dør af corona. Mm. Altså, du ved, jeg tror, at vi vågner. Jeg tror, det er det, vi mange af os er i gang med at vågne. Mm. Ikke gider autoriteterne, altså vi er rebeller, det har vi tre til fælles, det har jeg sagt nogle gange i dag, men det kan jeg bare mærke, at vi er. Jeg tror bare, I er rebellerne. Mm. Jeg vil enormt gerne rebel, være på jeres. Du er rebel, men du har langt hår og skæg, ikke? Ja, men det er jo ikke nok. Men du er rebel uden at vide det så. Ja, men jeg gør det... Er du med i vores nye institut? Hvad for institut? Det hedder Institut for Radikal Humanisme. Er det jeres institut? Nej, det er mig og Wolf Günther i Berlin, og I er medlemmer nu. Nå, fedt. Institute of Radical Humanism. Wow. Det og det taler netop om det, du taler om, at nu er det nok. Og freedom. Vi vil have freedom. Freedom! Jamen, ja. Jamen, det er jeg vel. Ja, du er gratis med det første måned. Hvad koster det? Det må vi finde ud af. Så er der en betalingsmur. Det vil jeg gerne vide. Men prøv lige at tage jo op til... Ja. Og så bliver der... Nå. Altså, så må vi finde det. En rundt deroppe, så Adam. Jamen, så det, næste program kommer fra Sverige? Det vil det være. Altså, fordi der sker det, at jeg tænker, at jeg må gøre et eller andet, for jeg har jo ikke noget arbejde. Nej. Og jeg er i en vis forstand lidt i krise over det, ikke? Ja. Og så tænker jeg, nu er jeg nødt til at gøre et eller andet, og så har jeg det der hus, så nu tager jeg op i det. Nej, så sidder jeg der. Jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt. Jo, det er helt 100% rigtigt. Fordi så sidder jeg deroppe, ja, det er godt. Med to hunde, og der kan ske hvad som helst. Du ringer bare. Der kommer et projekt, det kan hvis du bliver trist. Godt være, jeg ringer. Hvis tankerne begynder at køre nedad, jamen, så ringer du med hvad siger det tiden? Ja. Ja, så vil jeg runde af og sige tusind tak, Johan. Og tak for den her. Jeg håber, du kommer igen, fordi jeg synes kun, vi har... Det lyder lidt varmt og krasset i overfladen. Ja, men det er rigtigt. De her programmer handler jo om, at Anders og jeg har besluttet, at... Ja, vi har besluttet at ikke at gå ned i tavshed. Nej. Og vi har besluttet at lave noget, der var sjovt, og så invitere nogle mennesker, man godt gad at snakke med. Ja. Og så gøre det lidt formelt, at vi filmer en times tid, og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Ja. Der er ikke nogen regler, der er ikke nogen mening med det, andet end at jeg er sikker på, at når man søger viden hos interessante folk, så kommer der et eller andet ud af det. Og jeg håber, at det virker at lægge alle sammen hånden på. Kabbalah. Tak for i dag. Tak for i dag.